Så er det tid til læsestund. Værsgo at gå i gang. Og du får den tilbage. Brug bolden, brug bolden. Ja, så ved du lige med det samme, hvem der står bag. Brug bolden, brug bolden. Brug bolden. Vi er alle sammen på den samme mission. Brug bolden, brug bolden. Og din lærer siger, det er sjovt at lave det der motion. Brug bolden, brug bolden. Brug bolden. Det var dengang vi gik gang, det var i gamle dage. Alle kom i selvsving, både frem og tilbage. Nu skal bolden hoppe op og ned og op igen. Du skal bruge indersiden, det er klart min ven. Vi har det, så dejligt. Hvis du bliver ved i bolden, når du kører med klatten. Hvis din mave dribler rundt, når du skal sove om natten, så prøv at tænke på, at selvom bolden den er rund, var Ronaldo ikke så god, hvis ikke han var så skide sådan. Okay børn, fat jeres bolde, så tyrer vi. Hej!